Den franske nybølge den startede i 1959, og den her nybølge og en filmisk eksplosion i det hele taget, den fandt sted på et bagsæde i de parisiske gader, hvor den franske kameramand han sad med et nyt kompakt 35 mm kamera. Han filmede amerikanske skuespillerinde Jean Seberg, som sad på et forsæde i den her bil. Han fik filmene fremkaldt på en måde, der gav en hastighed, der var 10-20 gange hurtigere end til studiernes film. Det betød så, at det var muligt at bruge naturligt lys fuldstændig uden at bruge noget som helst kunstigt lys. Men selvom det var filmteknologisk var et kæmpe stort skridt fremad, så var det egentlig ikke det, der startede den franske nybølge. Det var derimod det, at hende her Jean Seberg, hun blev filmet fra samme vinkel på det her bagsæde, hvor der blev klippet 9 gange. Men i modsætning til, hvad man har set før, så blev der ikke klippet til andre vinkler. Der blev klippet til den samme vinkel, samme pige og samme hastighed. Ja, det eneste, der var forskelligt fra klip til klip, var, at der var på grund af bilens bevægelse, så var der forskellig baggrund. Men det hele foregik i Paris, og sollyset det faldt så også fra forskellige vinkler. Og det er så det, der bliver kaldt jump cuts. Det pillede altså ved noget fundamentalt ved filmmediet, at når der blev klippet, gik man normalt til noget andet, fra en anden vinkel, eller en anden scene helt. Men scenen her gjorde så noget anderledes. Og der var fra den nyskabende film Breathless, som på fransk hedder Bout sous des soufflés, fra 59 af Jean-Luc Godard. Og sammen med Raoul Coutard var de mest indflydelsesrige i perioden. I det hele taget er en ting, der kendetegner den franske nybølge, at der blev eksperimenteret med klipningen. For eksempel i flere af Renards film er der samtaler mellem personer, hvor han så klipper til det, der normalt ville være en krydsklipning til tilhøren eller den anden del af samtalen, men så er der så ingen i billedet, hvilket kunne virke meget forvirrende. Og det var vores præsentation. Fantastisk. Nej, hvad laver du?